meget, man ikke trækker så meget. Jeg har kigget på den jo. 550, man får ikke meget campingvogn for 500 kilo. Så der er nogen, der kan trække 800 kilo, den der Hyundai i10. Så det er 250 kilo mere, det er meget. Så en Fiat Panda Eco kommer lige op i den billige klasse der. Ja, den kan vist trække 800 kilo. Det kan den. Det er lige så meget som Hyundai i10, men den kan så laste mindre. Er det som bredere bil? Nej, det er den heller ikke. Den er smallere også. Den er 2 cm smallere. Det er også det, var ikke skrevet på. Der er vist 1,60. Den kan trække lige så meget, men last mindre, og den er smallere, og nej. Så der har vi Mazda 1,3 Go. Den hedder så noget andet, noget fra 2008. Den har vi ikke på, vi har Mazda 2 1,3 Advance, den hedder Go. Den er så fra 2008, de andre var fra 2007. Den fra 2007 kan laste 555 og trække 900. Hvis den kan gøre det, den kan så laste 525 og trække 900. Jeg tror, vi skal have den på os. Det kan laste 30 kilo mindre, men træk det samme. Vi må lige have den på min liste til 640 der. Så jeg klarer, det er en anden, det er sådan Mazda 1,2. Nej, Mazda 2 1,3 liters. Den hedder Go, den anden hedder Advance Go 5 dørs. Den er så fra 2008. Men det er en af dem, der kan trække allermest. Den kan trække 900 kilo. 525. Træk 900. Så kan jeg lige skrive bredden. BRI bredde. Den er 168. Nej, 169. Og 388. Det kan være, at det er en nyere model, som er lidt bredere og lidt længere. Så er det jo fint nok, at altså, den lige kan laste 30 km, hvis det er en større bil. Sådan noget lignende der. Yes, der har vi en Hyundai Classic, en i10 Classic, der er til 2013. Den anden, der var fra 2011, jeg havde på, så må jeg lige kigge på den der. Yes, den har ikke noget anhængertræk på, men den er godkendt. 525, det kan 800. Og det er 2013. Så er der sådan en Mazda Advance, så ved jeg ikke, lige den jeg har kigget på. Suzuki Splash
som er oppe i den billige der. Det er 2010. Kan laste den, der kan laste allermest, men der kan ikke trække noget. Jeg har ikke skrevet den på endnu. Jo, det har jeg faktisk. Jeg har skrevet den på, men kan ikke trække noget. Den kan laste 535. Den kan faktisk laste mere end den der Master 2. Jeg har skrevet på, så det er en lille, den kan også godt bruges som en lille rejsebil, den her. Til fire voksne. Men altså, kan den nok ikke trække en campingvogn, det ved jeg ikke. Så i 20. Jeg ved godt, jeg kigger på de samme mange gange, det ved godt, fordi jeg kan ikke huske alle de tal. Okay, men det er fordi, de blev nyere og nyere, så der kan komme opdateringer. Altså bilen kan jo hedde det samme, Ford K 1.2, men så den bare for år 2007 eller 2014. Så bliver der altså, der er forskel. Så der er en Hyundai 1.1 Classic. Det er den der kan laste 525. Træk 700, men det er nok en fejl. Det skulle være 800. Så der har vi en 1.3 liters Mitsubishi Colt. Den har jeg på min 640, men den her ryger faktisk op, den her, fordi den er nyere. Den ryger lige oppe til 330, og det er sådan den største motor, 1.3 liters motor. Det er den med den største motor i 330. Halvårlig. Det er det, jeg siger, motorerne bliver, når de nyere, motoren bliver lidt lettere og bedre lyden af bilen lidt lettere. Så der kan der lige pludselig komme. Det kan være, at den er bredere end 1,60. Også det er den. Den er fin bred. Næh, ved du hvad? Det er simpelthen en ny stor favorit. Den er 1,70 meter bred. Næsten 4 meter lang. Den er altså 10 cm bredere end en 10 cm bredere end en Hyundai i10. Plus den altså trække et tons. Det er den, der kan trække 200 kg mere end Hyundai, og det er simpelthen til den lave. Det er til den lave 330. Det er simpelthen en ny storfavorit, Mitsubishi Colt 1.3 Elegance Cleartech Coolpack. Den er 1,70 meter bred. Den kan altså trække en rigtig campingvogn på 900 kg. Og have fire voksne. Og til 330 halvårligt. Der var ikke noget anhængertræk på den her, tror jeg. Men det kan man, der er ikke nogen anhængertræk på den her, men det kan man få sat på. Yes, lad os få skrevet det ned, og det er jo på min 20 liste. Det er så stor favorit nu. Det er det, som jeg siger, det er det, jeg kigger efter. Det er fordi, når de bliver nyere, så bliver motorerne lidt lettere og kan yde mere, og bilen bliver også lidt lettere. Så ryger jeg den altså lige pludselig op. Ruer din klasse op i billigere grønne afgifter. Mit skulle bare være en stationcar. Mitsu. Mitsubishi.
Colts 1,3. Nu skal jeg skrive det hele ned i Ile Ganse ClearTech. ClearTech CoolPack. Måske det der CoolPack er, der skal jeg simpelthen have to linjer til. Der er simpelthen så meget der står. Den er for over 2010. Skal jeg nødt til at have to linjer til det her. Og kan laste 515. Det er der nok ikke nogen, der kommer til at slå, som lige forløber. Yes, jeg bliver nødt til at lave to linjer på den der. Det står som nummer 9. Det er fordi, den har 1,3 liters motor. Den kan altså trække en campingvogn på egen vægt på 900 kilo eller 950. Det er altså en pæn stor campingvogn til 4 personer. Og så kan der være 4 voksne i os. Meter 70. Det er en lille budget økonomisk rejse campingvognsbil. Det er meget den kan trække. 12.000 kilo, der kan trække mere end Master 2. Master 2 kan trække mere end Master 2 og lige så meget som en Mitsubishi Colt. Der er også en Mitsubishi Colt det her, bare en 1,3 liters, og den rører nøjagtigt op i den billige der. Til 330,50 om måneden. Yes, den kan det, som jeg vil have. Den kan trække noget. Den kan også trække en lille bådtrailer. Du kan trække en bådtrailer med en båd med 900 kilo. Det kan den. Som en lille 18-fods sejlbåd eller andet der. Så er der verden findes i en 2015. Det kan gå op til 2016. Yes, 27.000. Men det vil jeg lige kigge på bagefter. Den der, så vil jeg lave sådan en filsøgning. Yes, klokken 13.10. Lige åbnet kameraet her. Og så er jeg åbnet skærmen på kameraet her. Lad os kigge mere. Yes, så lidt spark, vi kan sætte den på. Den rører jeg op i, den billige også. Yes, det der kan laste meget, man kan ikke trække noget. Yes, men det kunne være, at men det er ikke så vigtigt, om det årlige grønne afgifter er 330 eller 640, så det er fint nok, at hvis man kunne få en med en 1,4 liters motor, som kun kører 18,3 km, den så kan trække 1,1 tons. Ja, som den der Chevrolet Everon 1,2. Er godkendt til 1,1 tons, kan laste 498. Og det er den Mitsubishi Colt, kan laste 515, men trække 1000 km. Så det vil ikke, at jeg vil hellere så have, at den kunne trække 1100. Nu har jeg ikke nogen campingvogn, så jeg vil hellere have en, der kunne trække 1100 kilo end 1000 kilo.
Det går også så an på, hvor bred den er. Det fik jeg ikke skrevet ned, at den Mitsubishi Colt. Det skal jeg lige skrive, skal lige skrive ned, hvor bred den var. Det var 1,70 meter bred, det kan jeg godt huske. Jeg vil lige kigge på det igen. Yes, så det er det der, man kan ikke finde det igen. Hvis det kan være, at der er endnu en side. Det kan være, jeg skal endnu mere til vedvurde af, men kan ikke det tage for alt for lang tid, hvis jeg går tilbage. Det er som, og det er fordi, jeg er ved at blive træt, så flyder det hele teksten sammen. Jeg kan ikke nå at læse 10.000. Der er 10.000, der er 15.000 biler. Jeg kan ikke nå at læse alle de der navne der. Yes, jeg kan læse, og det er nogle gange, så, selvom jeg læser, så overser jeg navnet. Yes, det er ikke den. Lad os gå fremad igen. Nej, Mitsubishi Colt 1,3 hed. Yes, den er altså væk på en eller anden måde der. Det er jo tredje dag, jeg gør det her. Så jeg skal nå at læse alle navne her. Yes. Lad os nu komme videre. Den er væk på en eller anden måde, da jeg kan ikke finde den. Og der har vi den der Mitsubishi Colt der. Den er 71 bred, og så det skal jeg så også lige ned. Det er klart, jeg vil hellere have en, der er 1,75 meter bred, end 1,60 meter. Det er klart. Det skal altså lige skrives, den er 71. Men det er altså den, der er allerbredest og længst, og kan trække mest i, i 330 halvårligt. Yes, 170. Yes, 170 brede og 387. Nej. Men det her til 330 halvårligt, der er den. Kan trække 1000 kilo. Men Chevrolet Aveon der, 1,2 liter, den kan trække 1,1 tons. Og så koster den så bare dobbelt så meget grøn. Det gør ikke, men det er jo ikke det, at den forskel, jeg skulle også gerne, der er så, det er ikke en kæmpe forskel. Om det er 50 kroner om måneden eller 100 kroner om måneden. En grøn afgift, det er ikke lige det. Så skal jeg have tjekket den der Chevrolet Aveon, hvor bred den var og lang, hvor stor en bil der er. Men den der Mitsubishi Colt 1,3, det er så altså topfavoritten i dem til 330 halvårlig. Det er en rigtig budget. Jamen det kan ikke gøres billigere, det kan det ikke. Yes, lad os komme videre. Men vi kan ikke nå alle sammen igennem, der er 15.000. Men jeg skal heller ikke have en bil til 75.000. Ja, det starter fra 10.000 og op. Og så må den bare stoppe, splash.
Så stopper vi bare og skriver prisen 10.000 til, hvor langt vi er nu er nået.